så er vores lille videodagbog kommet til bakken. Tror jeg nok. Jeg har ikke været på bakken før. Men vi har haft en rimelig god køretur. Og vi har selvfølgelig gruppen med, som er blevet pyntet lidt nu. Meget fint. Lige udenom her. Og Samantha Fox er også blevet. Det er ikke mig. Samantha Fox. Sådan. Amalie, har du nogen forventninger til din tur på bakken? Nej, jeg ved det faktisk ikke, men noget jeg har gjort godt, det er at formode til at drikke mig rigtig fuld. Ja, vi har jo allerede drukket Amalies. Men vi kører jo 90'er firma, og det er jo fordi, at jeg får Inger 80'er. 80'er tema. Ja, 90'er tema. Ja, fordi jeg er jo for Inger 80'er, ikke? 91. Ja, Inger 90'er. Tak, røven. Jeg kan allerede Så kan man ikke lave flere sprog? vi takker for nu, og så siger vi til Amalie. Er du spændt på, hvad der skal ske? Jeg er rigtig spændt på, hvad Tror du på, at det her det bliver den længste aften i dit liv? Ja, men forhåbentlig glemmer jeg det heller aldrig. Og er du sikker på, at du skal gå hjem? Tror du kan gå hjem? Nej. Nej. Over and out. Tilbage til studiet.